Velkommen til AgriAdvice Fokus. Fokus er en ny webinarrække, vi agter at starte op så småt her, hvor vi sætter fokus på enkelte emner. Emner, som vi synes fortjener at blive belyst lidt ekstra. Det kan både være afgrøder som i dag, det kan være andre former for emner, graduering af gødning og graduering af såsæd osv. Og endelig så kan det også være nogle emner, som I finder interessante, og som I synes, der mangler at være spot på, så er I meget velkommen til at spille ind til os med det. Relativt kort, koncentreret satser vi på, cirka en halv times tid. Nu må vi se, hvordan det går. Vi starter ud med fokus på dyrkning af hybridvinterbyg, og det gør vi i samarbejde med hesten selv, var jeg lige ved at sige, Syngenta, som er forædleren bag lige præcis denne afgrøde. Og derfor så regner vi jo selvfølgelig med, at det er eksperterne, vi har med at gøre, og så må vi jo prøve at lade vores uvildige rådgivning glide ind over stille og roligt, også i løbet af den her udsendelse. Men hvorfor vælger vi at sætte fokus på hybridvinterbyg? Ja, vi leder jo alle sammen efter nye, spændende afgrøder. Økonomien i plantavlen, det må vi jo bare erkende, den er ikke god i øjeblikket. Fantastisk høst ser det ud til derude i år, men vi har straks afsmitningen på prisen per enhed. Men vi synes jo mange gange, at i stedet for at lede febrilsk efter noget meget specielt, så kunne vi jo gå ind og forbedre det, vi gør i forvejen. Det, vi er gode til i forvejen, det kunne måske blive endnu bedre til. Vi har jo et godt gammelt lille slogan, der hedder, at vi kan ikke alle dyrke specialafgrøder, men vi kan alle dyrke vores afgrøder specielt. Og i rigtig mange tilfælde, så ligger der faktisk et rimelig godt ekstra afkast på lige at fokusere på den enkelte afgrøde, hvordan den skal håndteres optimalt. Og i den kategori her, ja, så støder vi lidt på hybridvinterbyggen. Så gennem flere år, så har rugdyrkningen jo specielt på de lettere jorder været lidt under pres. Først havde vi for mange år siden, at brødrugproduktionen gled til Jylland, kom tilbage igen til eksperterne, som vi siger. Men nu har vi så problematikken omkring meldrøjer, som presser os og bekymrer os. Rug med fradrag for meldrøjer er der ikke meget økonomi i, og derfor skal vi selvfølgelig også have lidt fokus på, om vi har nogle alternative afgrøder til de lidt lettere jorder, hvor rugen jo egentlig går godt i dag. Og endelig så har vi jo altså også problemet omkring vores vandmiljø, siger man i hvert fald. Så vi har nogle krav til målrettede efterafgrøder og tidlig såning, en af mulighederne, og derfor selvfølgelig er vi opmærksom på afgrøder, som egner sig til det. Så det skal vi have fokus på, om hybridvinterbyggen kunne være en af dem. Endelig er der jo en bedre fordeling af høst end tidligere høst, og en positiv afsmitning, måske på noget raps bagefter. Men fordomme omkring vinterbyg generelt, ja, det er der nok af. Fordomme måske så meget sagt, men holdninger til, om det er godt eller skidt. Altså mange oplever svingende udbytter, underforstået lidt dårlige udbytter indimellem. Mange oplever, som i år måske, at vorbyg er mindst lige så god og i maltkvalitet. Nogle tænker, at vi skal så noget vekselbyg, altså vorbyg sået sidst på efteråret i stedet for. Mange har oplevet, eller nogen har oplevet, at man ikke kan styre lusene derude. Har jo rødsolangreb i de her tidlige såede vinterbygmarker. Der er ikke så mange muligheder for at bekæmpe græsukrudt. Er det et problem? Meget dyr udsæd lige når man umiddelbart ser kiloprisen. Var der ikke noget med, at vinterbyg ikke var så vinterfast? Ja, det er jo kun dem, der kan huske vinter, der har de tanker. Små kerner, dårlig foderkvalitet, og ja, at vinterbyg fungerer nærmest bare som ukrudt i efterfølgende afgrøder. Så der er masser af holdninger til det, ikke alle lige positive. Men derfor er det jo, at vi har fat i eksperterne i dag, og vi har bedt Carsten Lundsten fra Syngenta om at præsentere, hvordan de oplever en optimal dyrkning af hybridvinterbyg, så det bliver en succesoplevelse. Så velkommen til dig, Carsten. Og du får lov at præsentere her, og som vi har aftalt, så holder jeg mikrofonen åben og bryder måske ind en gang imellem, vanen tro. Men jeg vil også opfordre vores tilhørere til, at de også gerne må markere og spørge ind til emnet.
Men værsgo til dig, Carsten. Tak skal du have. Kan I se skærmen mere? Ja, det kan vi. Godt. Jamen, lige kort omkring mig selv. Som sagt, jeg hedder Carsten Lundsten. Jeg er chef for Syngentas nordiske såsædsforretning. Derudover har jeg en gård ved Fårevejle, og jeg har drevet hybridbyg siden 2014. Så i dag der har jeg fået lov at smide de administrative opgaver væk og dele af mine erfaringer med at dyrke hybridbyg. Så tak fordi endnu en gang jeg måtte komme. Godt. Jamen, vi har lidt, vi kalder ingen dårlige dage er tilladt i vinterbyg. Og det betyder, at hver gang man ikke får gjort tingene på de rigtige tidspunkter, eller at man simpelthen venter for lang tid med at få gjort det rigtigt, så har afgrøden en dårlig dag, og det betyder alt andet lige lave udbytte. Så det kommer jeg ind på lidt senere, men det er helt tankgangen i hele det indlæg, jeg kommer med i dag. Det var helt Så har vi lånt et citat her lidt for Hans Jørgen. Jeg synes faktisk, det er super godt. Der er mange, der har prøvet at så det, men der er de færreste, der har prøvet at dyrke det korrekt. Og derigennem er det jo med alting her i livet, hvis man ikke gør det korrekt eller bedst muligt, så får man en dårlig oplevelse, og så går man væk fra noget igen. Så vi skulle gerne ende op med i dag, at der i hvert fald bliver nogle dyrkningstips til, hvordan man kan opnå det bedste resultat med den her afgrøde. Ja, det gælder jo om at maksimere dækningsbidrag, og det kan man jo efter vores mening i hvert fald gøre med hybridbyg. Og det er altså også bare utrolig vigtigt, at man har fokus på en optimal etablering, man har fokus på lusebekæmpelse, man har fokus på skånsom ukrudtsbekæmpelse og gødskning, og ligeledes vækstregulering. Og så har man en rigtig strategi for, hvordan man skal bekæmpe dem mod svampe, og man høster rettidigt. Og det er de vigtigste ting, som jeg kommer ind på her i dag. Det her indlæg kommer ikke til at handle en masse om 1000 forsøg, om hvordan den ene sort giver i forhold til den anden osv. Det her det handler om at få så meget viden som overhovedet muligt omkring hybridbyg. Og vores sortiment til kommende sæson, det ser således ud. Vi har nogle sorter, der har lidt forskellige egenskaber hver især. Chariot er en sort med meget høj hektolitervægt. Dakota er meget stråstiv. Luna, som mange også kender, har en god all-round fordele. Scoop er meget robust. Og så er der kommet de nye sorter på markedet til kommende sæson med fuld havrød solresistens, altså Spyro og Zumba. Jeg synes egentlig, man skal gøre sig lidt op med, hvordan er man, og hvor meget tid har man i hverdagen. Hvis man føler, at man kan håndtere en lusebekæmpelse og har gode erfaringer med det og bruger vores luseapp, så er det egentlig ok efter mine begreber og viljen ikke resistent sort. Men er man en travl person, som har mange jern i ilden og egentlig vil være mere sikker, så kan jeg kun anbefale, at man vælger en af de 2 pågældende sorter, som man ikke behøver at sprøjte om efteråret. Det er trods alt en tryghed, som også er værd at regne ind i ligningen. Egentlig vil jeg bare sige, at hele forædlingen går i retning af selvfølgelig højere udbytte, men det går i højeste grad også i retning af højere hektolitervægt. Og vi ser nu, at den nye generation af hybrider egentlig har en høj hektolitervægt, der er fuldt ud på højde med vorbyg, og på linje med, eller måske ligefrem bedre end de bedste 2-gradssorter. Så den gamle fordom om, at det er små kerner, og ikke er særlig god velegnet til svinefodring, den holder ikke længere, og det er selvfølgelig en klar fordel og et argument for os at gå den her vej. Ja, hele starten starter jo inden ret lang tid, om ikke ret meget mere end 14 dage. Så anbefaler vi egentlig, at man trygt kan gå i gang med at så.
Vi ved, at her kan man selvfølgelig også opnå den fordel, at man kan gå med ind i hele den der problemstilling, som Hans Jørgen var inde på omkring efterafgrøderne, og man kan erstatte halvt 1 hektar med det. Men udover det, så mener vi faktisk, at det er den bedste afgrøde på markedet til at blive sået tidligt. Du får en bedre markspiring-procent, når du sår tidligt. Du har mulighed for at anvende væsentligt mindre udsæt per hektar, og du opnår et større og dybere rodnet. Og det har vi set det sidste i allerhøjeste grad her, da vi havde tørken i år, at fordi at afgrøden var kommet fint derudover og havde i hvert fald en 20-30 cm dybere rodnet end så meget andet, så strøg det sådan stort set igennem sæsonen. Selvfølgelig var der de lettere jorder, så var det beramt ligesom alle mulige andre, men igen ret klart sig bedre end hvede i hvert fald. Altså vi ved jo, at tidlig såning 1. september, det giver jo en 30-40% større rodmasse ved, og så er det i hvert fald 15-20-25 cm dybere før vinteren. Og det vil sige, at vi kan gå ned i mellem 60 og 80 cm fra efteråret. Og det er jo gør, at hele problemstillingen omkring tørke er minimeret, og det er jo en klar fordel omkring tidlig såning. Fordelene, så vil jeg faktisk også sige, at vi har også erfaret, at aksene de bliver længere, når man sår tidligere, og det kan godt være faktisk, eller i mange tilfælde, så opnår man 6 kerner mere per aks, når det bliver sået 1. september kontra den 20. Og det betyder jo faktisk op mod 1 tons ekstra per hektar, så man øger potentiale ved at så tidligt. Vi har været inde omkring tørketolerancen, bedre og mere effektiv næringsoptagelse, og omkring stress og en hurtigere vækststart efter vinteren. Det vil sige, når foråret kommer, så er den hurtig i gang, og det ser vi også i praksis. Må jeg lige høre, Carsten, i forbindelse med den tidlige såning, som vi jo også klart er tilhængere af og enige i de ting, du siger her, så synes vi jo godt, vi kan have problemet med den samlede biomasse, vi får skabt om efteråret. Den kunne vi godt tænke os at reducere. Vi kunne godt tænke os at have en styringsmulighed på at holde vækstpunktet ved jorden. Er der nogen form for vækstreguleringsmulighed i vinterbyggen hen over efteråret? Nej, der findes ikke nogen måde at vækstregulere dem efter. Vi er ikke tilhængere af, at man begynder at smøtte med ukrudtsmidler, der stopper væksten og sådan ting. Det er vi ikke. Min erfaring er faktisk, at det er egentlig tit og mange gange, fordi der er noget vorbyg, der stryger med videre også for den tidligere afgrøde, og stresser den og løfter den yderligere op. Så disse dage her vil jeg opfordre meget kraftigt til, at man virkelig får havet markerne over, hvor man skal have vinterbyg på, og så få fremprovokeret de spildkorn, der eventuelt må være i øjeblikket, for det er faktisk dem, der i mange gange laver ballade. Og vel også ekstra fokus på, at det er den rigtige lave udsætsmængde, vi har fat i, når vi taler de første dage i september, ikke? Ja, vi får jo altid mange opkald. Kan det virkelig være rigtigt, at vi skal kun bruge 48 eller 50 kilo per hektar, eller et i den retning? Og det må vi sige, det er ja til. Vi skal virkelig følge vores udsætsberegner nøje, ud fra det område, man er i. Og det er jo for os fordi, at vi ved, at målet det er at ramme de 600 aks til høsten. Altså ikke 800, men 650. Det er der, vi ved, vi skal være. Men vi skal altså ikke nå 400, fordi så har vi allerede gjort det umuligt at nå et topudbytte. Så det er egentlig det, der er målet. Og vi har egentlig startet, da vi lavede den udsætsberegner, og regne baglæns, og så sige, hvad er det, vi gerne vil opnå? Og hvad skal der så til af planter, i stedet for, hvad man har gjort tidligere? Så udsætsmængden er utrolig vigtig. Den kryber mere, og den løber ikke opad som en vorbyg, eller for den sags skyld en 2-graders sort gør. Ja, så er der jo helt andet snak omkring lusebekæmpelse, og nu har vi ligesom fået et begreb, vi kalder intelligent lusebekæmpelse. Det er jo, at sorterne i sig selv er resistente. Vi har jo set det sidste år under ekstrem. Vi prøver også at så meget i august for at teste virkelig af, og det virker, og det fungerer bare i praksis. Disse her YD4-sorter, som de hedder.
Og vi siger, at som sagt, det er godt for dem, som vil være tryg. Vi ved også, at for hele forædlingen går i den her retning. Det må vi også helt klart sige. Men det er også meget vigtigt, at man skelner lidt her. Så lige en lille detalje, dem der har fremavl, som eventuelt måtte være i områder, som lytter måske med i dag også, de skal altså være lidt opmærksom på, at disse her Zumba og Sparrow, dem skal de altså sprøjte. Også fordi de er ikke en hybrid på det tidspunkt. Så det er måske lige en lille kommentar med der. Men brug luseappen til at følge med i afgrøden. Og jeg synes virkelig, at hvis man vælger at så en ikke-resistent sort, så skal man altså følge det. Det er helt vanvittigt at tage en stor chance ved at undlade en sprøjtning, fordi man vil spare et vis antal kroner. Det skal man ikke gøre lige her. Og vores erfaring er, at det skal følges til dørs. Der er mange, der tror, at det kan ikke være rigtigt. Det er nødvendigt at sprøjte den 31. oktober, men det kan det altså i mange tilfælde godt være. Allerhøjeste grad. Og mange gange skal man egentlig også huske, at det foregår sammen med en anden sprøjtning, man foretager alligevel. Altså eksempelvis mangan eller noget andet. Så lad være med, og det er jo et af de ting, vi også kan se her på de her varme efterår, vi har fået, at der er faktisk gang i lusene langt ind i november måned, og mange tilfælde helt frem til 1. december. Så man skal altså være på hele vejen igennem, og ikke undlade den sidste sprøjtning. Godt, jamen vi kommer lidt ind på gødskning. Der er en tendens til meget snak, ikke så meget i AgroAdvice, men ellers, at man snakker meget om kvælstof. Vi lægger lidt op til, at man faktisk skal køre 3 gange. Altså man skal køre i februar, lige snart man kan og må, og så skal man køre i marts, og så skal man slutte af senest 10. april. Vi ved, at derefter, så busker vinterbyg sig ikke. Så det er vigtigt, at man ikke følger gamle traditionelle tanker og gøder sidst i april, fordi så har man altså ikke haft nogen mulighed for at påvirke udbytte. Og det handler om meget andet kvælstof. Og jeg synes grundlæggende, så skal man altså være meget opmærksom på, at hvad er behov med de udbytter, vi har i øjeblikket, og får også eksempelvis som det år med, hvor mange høster rigtig høje udbytter. Det gælder jo i virkeligheden i alle afgrøder. Der bliver altså bortført meget derude af fosfor, kali, svovl og magnesium. Og hvis man så vælger løsningen med at presse halmen og køre den bort tilsvarende, hvilket jeg da sagtens skal forstå, så er det bare vigtigt, at man beregner lidt på, hvad er egentlig værdien af det, der forsvinder derudefra. Og det er altså vigtigt, at man får tilført det. Og jeg synes grundlæggende, inden vi begynder at snakke om alt muligt andet, så skal vi altså bare altid have fokus på at tilføre det, vi bortfører. Og det er altså specielt på fosfor ser vi, at det går galt mange gange, fordi folk ikke putter de gammeldags normer på 20 kilo fosfor eller sådan noget lignende ud, og så tilfører de ikke noget, og så har de en underskud på 5-10 kilo hver eneste år, og så lige pludselig går det galt. Så også det er vigtigt, at fosfor, det får det fosfor om efteråret. Altså vi får den bedste optagelse af fosfor, når det er en 15 til 25 grader, i hvert fald 15 grader, det kan vi i hvert fald opnå på det om efteråret. Det vil sige, at planten går ind i foråret med fornuftig fosfortilførsel ind i planten. Og derigennem ser vi ikke det der mangelsymptomer, som kan forekomme om foråret. Og derfor så er vores holdning i hvert fald, så vidt det overhovedet er muligt og giver mening, at tilføre noget klapgødning eller noget MAP om efteråret. Både for kvælstofs skyld, men allerhøjeste grad også for fosforen. Reaktionstallet, Carsten, det synes vi jo også er utrolig vigtigt. Der er mange områder, måske specielt i Nord- og Østsjælland, hvor reaktionstallet historisk har været under pres og er under pres stadigvæk. Ja. Byg er jo en sart sjæl på mange måder, og i og med, at mange også har lidt fokus på kulbrok i vinterraps, så vores holdning jo også, at det er rigtig godt faktisk at kalke op i forbindelse med etablering af vinterbyggen og have kalken i det øvre lag, så man både tilgodeser dens ønsker om god jordstruktur og lidt højere reaktionstal, der også kan være med til at fremme fosforoptagelsen, men også optimale forhold til den senere raps.
Enig. Og det er i mange tilfælde i hvert fald tid til måske i år at få gjort noget ved, så det er jo, hvor det også efterhånden er fint at køre ud på markerne, så det Yes. er en rigtig god idé. Ja, ukrudtsbekæmpelsen. Det har jo været et af dem, vi har hejst flaget lidt på her. Altså, vi er meget tilhængere af, at man ikke sprøjter med skrabede midler i vinterbyg. Det kan godt være, at den kommer så over det og så videre, og det gør den også. Men den bliver bremset mange gange i op til 14 dage, hvor den egentlig skal lave en masse buskning, og det er gennem skabe fundamentet for et højt udbytte. Og derfor så vores tællinger ude på marken siger helt klart, at man mister antal planter eller aks eller skud per kvadratmeter ved at sprøjte hårdt i efteråret. Så den der med at sprøjte med Mateno sammen med Boxer for eksempel, det er altså i vores verden no-go. Så sprøjt på sort jord, så længe vi må det. Og så vil vi også sige, spar ikke på boksformængden. Nu har jeg ikke engang Syngenta-kasketten på, når jeg siger det her, men det vil jeg jo kunne få spørgsmål på lige om et øjeblik. Ja. Men ellers så synes vi faktisk, at doseringen den bør ligge på 1,5-2 liter, når man kører det sammen med noget DFF. Så viser det i praksis, at man når rigtig, rigtig langt med det her. Fordi at hybridbyggen også er rigtig god til at lukke af for de der eksempelvis væsenhalen. Og den konkurrerer som sagt rigtig godt. Og så er det egentlig også vigtigt, og det ved jeg også, man har snakket meget om i den her gruppe, altså græsser, de skal bekæmpes i alle afgrøder, hvor det er muligt. Og nogle steder er det mere muligt end andre. Og nogle steder, så bekæmper man det nødvendigvis ikke, der holder man måske det bare på et vist niveau, og så er der andre afgrøder, hvor virkelig skal rense ud i et på. Ja, så er der hele den del omkring ukrudtsbekæmpelse, sammen med vækstregulering. Det her tænker jeg primært på græskrudtsmidlerne. Dem skal man altså ikke blande med vækstregulering om foråret. Så det var lige omkring den del af det. Jeg kan lige indskyde her, vi har jo netop vedrørende det sidste en 3-4 eksempler på, at hvis der så oven i købet er lidt frost indblandet i april for eksempel, at så sker der nogle uhensigtsmæssige ting, og nogle få dårlige udbytter, vi har i vinterbyggen, også hybrid vinterbyg, nok netop kan relateres til de behandlinger. Og jeg synes indledende, det du havde fat i netop med at bruge Mateno, at det skal ske med omtanke, fordi ellers så er det jo, hvis man sætter en afgrøde i stå 14 dage, jamen så har man jo simpelthen valgt en forkert udsædsmængde, et forkert plantetal, fordi lige pludselig, jamen, så bliver plantens vækst forskudt 14 dage. Præcis. Ja. Og man mister de gode grodage, og det er også vigtigt. Så rodnæsmæssigt kan det jo godt være næsten en halvering af den rodmasse, du beskrev indledende, vi taler om. Præcis. Så er der helt omkring vækstreguleringen, og det er jo et meget, meget vigtigt område også. Jeg kan jo se nu, skal vi ikke sidde og hænge landsforsøg ud og så videre. Det er ikke det, der er formålet i dag. Men der er altså bare nogle steder, hvor hele vækstreguleringen, den har man altså slet ikke fået ordentligt fat i. Og det betyder, at afgrøden får et kæmpe spild til sidst, hvis man ikke er opmærksom på det her. Og det er altså også vigtigt at kigge på vejrudsigter, når man skal planlægge sin vækstregulering, udover at få det rigtige stadie at sprøjte på. Og man skal sprøjte, så vidt det er overhovedet muligt, inden at tørkestresset det stiger. Det er altså vigtigt at følge med i det her, så man måske fremskynder det hele. Vi har været inde omkring det der med at blande med græsukrudtsmidler. Og man skal foretage gentagende moderate behandlinger, der understøtter væksten uden at bremse den op. Hele planten skal vækstreguleres. Og det vil sige, at det er ikke på bunden, det er hele vejen op, og det kræver altså mange gange, at man måske lægger sin vækstregulering inde på 3 sprøjtninger. Og hellere en gang mere med mindre dosering per hektar, end at give en ordentlig ind på skallen lige pludselig, som gør, at det stopper væksten. Det har vi også set ske i praksis. Og så grundlæggende mener vi ikke aldrig over 0,2 seronen til slutbehandlingen. Og hvis igen rykke slutbehandlingen frem, hvis vi begynder at opleve stress i afgrøden. Det mener vi er modellen på det.
Og det er nok også meget vigtigt at skyde ind her, netop at den der lidt gamle opfattelse af, at Cerone det er noget, der skal bruges, når man lige kan se stakken og lignende. Nej, Cerone er meget fleksibel, og lige præcis som du siger, det er vigtigt at bruge den i forhold til ikke-stress-situationer i planten. Vær opmærksom på, at når der kommer noget nedbør, som giver en ikke-stress-situation, jamen så er det jo måske der, man skal udføre sin vækstregulering. Og lad vækstregulering styre behandlinger på den måde. Man kan altid supplere med svampemidler, man kan altid dosere efter, hvornår har jeg sidst kørt med svampemidler, og hvor længe skal den nu holde den behandling, jeg kører med. Det er i hvert fald vores opfattelse, at vækstregulering har altid været noget, vi har haft med i en svampebehandling. Det skal måske være modsat. Jamen, så er der jo hele den her svampebekæmpelse. Det er jo en debat, der kører meget over landet hver eneste år. Men vi er i hvert fald tilhængere af, at man starter tidligt. Man får styr på tingene fra starten af, så man ikke ligger og halser bagefter hele sæsonen. Og det er jo specielt rustteer, der er tosset, men det kan altså også være pletsvampen, altså skjoldplet og bladplet, der i højeste grad kan komme tidligt i sæsonen. Og det skal man være opmærksom på, og det skal man lægge en strategi efter. Og i de fleste tilfælde, så vil der være behov for, ja, i hvert fald minimum 2 sprøjtninger. Jeg har også tilhænger personligt af 3, men så vil jeg hellere sprøjte med det mindre. Og så det sidste, det er altså ikke det sidste, men pas på ikke at slippe afgrøden for tidligt. Altså vi ser jo, at igen, Ramonaria kommer tit sidste sæson, og så fremstår afgrøden egentlig halvanden måned før høst med et stort angreb af Ramonaria, som koster et stort udbytte. Det er der simpelthen ikke, og den der, derfor også igen, som Hans Jørgensen sagde omkring vækstregulering før, omkring det første stak kommer frem og alle de der ting og sager, at der kan man køre den sidste sprøjtning. Det er simpelthen, efter mine begreber, overhovedet ikke rigtigt. Det er alt for tidligt at slippe afgrøden med så lang tid til høst. Vi så jo i år, at de første stak, de var jo op omkring, jeg mener, det var midten af maj, og så var vi faktisk i den situation, at vi høster første uge af juli. Så der er jo utrolig lang tid, der står ubeskyttet hen i den periode. Så kigger på landsforsøgene i år, så har der været mellem 1 og 2,5 tons ekstra per hektar. Og det er vel at mærke ved en ikke særlig proaktiv sygdomsbekæmpelse. I nogle af forsøgene, der er svampebekæmpet første gang ved skridning, altså midten af maj, eller deromkring. Og det vil sige, at rusten er jo fuldstændig stukket af med udbytte. Så man kan diskutere, hvor meget det er, men hvis man gør det her rigtigt, så kan der ofte være op mod 3 tons ekstra. Så det der med den gamle regel om at vinterbyg, det skal man ikke gøre noget ved. Det skal man bare sådan lade passe sig selv. Den holder ikke, hvis man skal have succes med det her. Man kan vel sige, at man skal holde lidt øje med, og det passer meget godt, at de fleste svampemidler har omkring 5 ugers behandlingsfrist i forhold til forventet høst, og det passer med en afslutning første uge af juni måned. Svampemæssigt. Ja. Ja, må jeg lige supplere? Jamen, jeg så jo også vinterbygforsøgene ude på Tystofte, og der var man altså kommet meget bagefter i forhold til Remolaria. Så altså, der skal ligge, jeg er helt enig med dig, Carsten, at der skal ligge i hvert fald 2 svampbehandlinger i april. Der skal man være rigtig godt i gang og have styr på bladpletter. Selvfølgelig forebyggende rust også, men det er der, at vi skal have lagt basis. Yes. Men så er der jo høst, og det er jo, har jo snart stået på i 1,5 måned, hvis man har haft vinterbyg i hvert fald. Så kan man sige, at her mener vi altså også, at der er lige mulighed for at gøre tingene en lille smule bedre. Altså det gælder om, og det gælder jo egentlig i mange afgrøder, sikre udbytte, tons per hektar og højst hektolitervægt. Og det gør man ved at være helt på forkant hele tiden. Og det er ikke for at pege fingre af nogen, der har gjort det eller andet i år, men det er bare utrolig vigtigt. Vi lavede selv nogle forsøg i 2024, altså sidste år, hvor vi testede høst den 12. og den 29. Og der så vi jo helt præcis, at man tabte cirka 5 hektokilo, altså 500 kilo per hektar, ved at vente i 14 dage.
Og samtidig så vi jo, at hektolitervægten også gik ned. Hvis vi så kigger lidt på udlandske forsøg og summer det hele sammen, så kan man faktisk se, at hvis man venter, hvis nogen skulle være sådan en situation, at de tager på ferie og kommer tilbage igen sidst i juli måned eller deromkring, så er de altså tabt mellem 1 og 2 tons per hektar. Og ellers en uge, og vi får dårligt vejr. Det afhænger selvfølgelig af, om vi får dårligt vejr eller ej. Er vejret stabilt, så mister vi ikke noget. Men hvis vi lige så snart, og dog alligevel være sagt, at det er ikke helt rigtigt, fordi afgrøder har jo mere, og når de bliver moden, så har de sådan med at blive blødere i stråden, og så knækker de stille og roligt nedad. Så vi kan kun opfordre til, at man gerne høster hellere en dag for tidligt end 14 dage for sent. Og hektolitervægten, det er jo nogle af de her ting, det er jo noget, man ikke ser som landmand. Man opdager det jo først, når man har udbyttemåleren på, at man kan se, der mangler altså noget for sidste gang, der var her. Og der er det måske meget godt lige at få noteret, så hvis det sker, det der, drage sine egne erfaringer, lige notere op, ja, hvad var udbyttet, da jeg startede med at høste i dag, og nu har vi haft regn i 14 dage, og hvad er det så? Så får man lært, at det er altså utrolig vigtigt at være opmærksom på den her del af det. Og det gælder jo igen alle afgrøder. Lige præcis. Og nu nævnte du selv feriebegrebet, og så kan man jo godt sige, at man skal huske, at all inclusive, det er først på måneden. Eller ved førstgivende lejlighed. Ja. Ja. Jamen, det var sådan lidt rundt. Altså, vores konklusion, det er, ingen dårlige dage er tilladt. Og det handler jo egentlig ikke kun om hybridbyg. Jeg synes, man skal være meget opmærksom på, det er noget, i hvert fald jeg personligt selv siger mere og mere på, at hellere gå ned i dosering og gøre en gang mere, end at sprøjte hårdt på noget som helst, eller gøre det forkert. Fordi hver gang man har gjort det forkert, så koster det udbytte. Og så er der jo helt den del af det der, at jamen, priser, det var Hans Jørgen lidt inde på også, at det ser ud til at blive særlig gode. Men det kan vi ikke gøre noget ved. Så det vi kan gøre noget ved, det er at gøre tingene rigtigt og på det rigtige tidspunkt. Så vil jeg egentlig sige, at det var du også lidt inde på, Jørgen, omkring spredning af høsttidspunkter, større majtaskekapacitet i den forbindelse, at man måske lige har 20% areal med vinterbyg, så kan man jo regne ud, hvor mange mere fod man har på majtaskerne i princippet, kontra hvis man ikke havde det, fordi man har en større kapacitet, man er kommet længere derudad. Og så er der så raps tidligt. Altså, nu kan mange jo så raps, og måske have gjort de sidste 14 dage. Og der er jo mange forsøg, der også viser, at for hver dag efter august, vi kommer senere på, det er måske 30 kilo per dag. Så det er en klar fordel at få lagt nogle af de ting til side også. Og så vil jeg sige, at jeg tror, vi skal til at begynde at tænke det lidt anderledes ind. Der er også det næste, der står for, at det er, at vi lige pludselig ikke har nogen særlig gode svampemidler mere. Og der mener vi altså, at snit det kan konkurrere med andres vinterved. Vi var lidt omkring vinterro. Vi har ikke nogen intentioner om at angribe det marked, men også i nogle tilfælde førsteårsved i fremtiden kan være aktuelt. Så det var egentlig mit indspark lidt her til det her indlæg i dag. Ja, det var godt. Det var lige, hvad vi ønskede, Carsten. Lidt fokus fra trods alt jer som eksperter og mange års erfaring, som du siger, gennem de sidste 10-11 år, hvor afgrøden har gjort flere tiltag, men måske aldrig lige helt fået det sidste nyk. Og bare sådan en lille ting som det, at mange oplever, at udsæden er knusende dyr. Nej, det er den altså ikke, som du selv siger, når vi taler 55 kilo per hektar udsået primo september, sat op imod måske 180-85 kilo af en traditionel type senere på måneden. Så mange positive ting fra dig her. Jeg har lige opsummeret lidt, hvad vores efterårsanbefaling kunne være. Netop for at koncentrere os en lille smule omkring det.
Gødningsstrategien indledende, det er ikke kun efterår, det er jeg helt med på. Men vi vil gerne ud med både sådan set DAP, MAP, som du selv siger, og noget kali i efteråret. En meget forenklet forårsplan, jamen det kunne være, vores erfaring er lidt godt med svovlsur ammoniak. Det kan vinterbyggen rigtig godt lide. I marts gerne noget god gammeldags kalkamon, så vi også får tilgodeset magnesiumdelen, som du var inde på. Og så er der mange måder og til den maks 10. april, som du ganske rigtigt siger, ligesom få lukket af. Det kan være med noget almindelig kalkamon igen. Det kan være flydende gødninger på forskellige vis. Men samlet set er vores erfaring, nu nævnte du ikke nogen maks kvælstofmængde måske, som jeg lige husker det, men vel egentlig også, at en hybrid vinterbyg, det er typisk i spektret 160-70 kilo vi taler om, ud fra jordtype og lokalitet og så videre. Det jeg egentlig vil lige pointere, det var lidt vores efterårsstrategi, og det er jo en kortsigtet plan, fordi flere af de midler, vi lige har fokus på her, de forsvinder, ved vi allerede nu. Vi vil meget gerne, når vi sår de første dage i september, ud med en sortjordsbehandling, og vores erfaring er fuldstændig, som du siger, at Meteno Duo hører ikke hjemme i selve afgrøden, altså efter fremspiring. Den er alt for hård ved den, men vi faktisk får en god effekt ved en jordbehandling med Metenoen og en fornuftig græseffekt, hvis man har brug for det. Der skal man selvfølgelig lige være opmærksom på den supplerende DFF. Der er også 007 DFF i 035 Meteno Duo, som er den tilladte dosis. Jeg er ikke i tvivl om, at en hybrid vinterbyg og sortjordsbehandling kunne godt tåle en halv liter, men godkendelsen ligger altså på de 0,35, uanset hvornår det benyttes. For at forstærke den effekt, så er vores erfaring lidt, at vi kan bruge det her keeper, som vi anbefaler i flere sammenhænge, som jo er et interfiller-produkt. Og så er det jo, vi naturligt har en opfølgning med bokser, men jeg mener også i nogle tilfælde, og kan sige netop med den stærkt konkurrerende effekt, som du også omtaler, Carsten, at I skal der lige måske være opmærksom på, om der er behov for det, men selvfølgelig meget fokus på væselhaler og lignende, og selvfølgelig kan den bokserdosis være højere, som du nævner. Og så kan vi sige, den supplerende bokser, den mener jeg jo godt, man kan lade styre lidt af jeres Luce-app, at det er sådan set den, der udløser den behandling. Hele tiden fokus på, at vi kan sagtens lave en meget optimal behandling af afgrøden med de kørsler, vi synes er rimelige alligevel. Det her med at kombinere tingene, og hele tiden tænke lidt det der, når jeg nu er der alligevel, hvad kan jeg så gøre? Og der kan man for eksempel starte sin wellness, var jeg lige ved at sige, af vinterbyggen, som jo er en sart sjæl, eller godt kan lide at blive forkælet, det er der ingen tvivl om, og derfor så har vi også lidt den her vitaminpakke, mikronæringsstofpakke, som vi anbefaler. Og vi føler, at mange skal have lidt fokus på det her molybdæn, som rent faktisk i de bladsaftanalyser, vi tager nu, kommer ud som en mangel i rigtig mange tilfælde, og som er relativt vigtige under lidt ugunstige forhold for at sikre optimal optagelse af calcium, altså kalkdelen, og fosfor og kvælstof. Så derfor har vi den med. Vi er opmærksom på doser og lignende, men samtidig også, når vi så slutter efteråret, jamen så er det lidt det, vi kalder vores wellness-afslutning, hvor vi er ude med mikronæringen, lus ofte, aktuel, og det er også igen oplagt at lade en eventuelt tredje og sidste lusebehandling i de følsomme sorter udløse, hvornår den her afsluttende behandling skal ligge. Men det er vores erfaring, at en god, sund, stærk vinterbyg, og det gælder alle vores vinterafgrøder, når vi lukker dem ind til vinteren i optimal tilstand med en god gang kølevæske via kali og så vitaminer, så får vi altså stærkere afgrøder ud af det. Så det var vores supplerende kommentarer. Jeg ved ikke, om du havde noget til det, Carsten. Det giver selvfølgelig. Jeg vil jo sige, jeg synes ikke, vi er ret langt væk fra hinanden i, hvordan vi ser verden i det. Det er jo da trods alt godt, jo, fordi ellers var det da
var der jo lang vej for en af os. Jo. Men Men hele tiden lad være med os, når i vores strategier, som siger, lad være med at falde fuldstændig i svime over alle de forskellige ting, der står og så videre, fordi det, der selvfølgelig er vigtigt for os, det er på forskellige vis at sikre, at det er noget, I kan gøre, når I er derude alligevel. Og har man ikke den lusehavrødsotresistente Sparrow eller Zumba, jamen så skal I regne med, at et normalt efterår, det kan sagtens udløse 3 lusebehandlinger, som det ser ud lige nu. Og der kan I gøre noget hver gang. Der synes jeg, man skal tænke sådan. Det er også vigtigt jo, og selvfølgelig også forædlingsmæssigt, I gør endnu mere ud af de luseresistente sorter, fordi vi ved jo, at Maverick forsvinder. Vi ved, at Lamdex og Kaizo og så videre dermed, at de formentlig også forsvinder. Så det bliver jo et must, at I går videre i den retning. Ingen tvivl om det. Jeg har et spørgsmål til dig, Carsten, om der er nogle observationer kan man sige, på sideeffekter i den her resistens, om der også er effekter på cikader, og på nogle lokaliteter har vi også temmelig meget problemer med akseløberens larve. Om de på en eller anden måde ikke kan lide dem. Nej, vi har effekter på cikader, ikke også? Men altså, det er det, vi har kendskab til. Jo, ikke? Ja. Men nej, ellers så ved vi ikke, hvor vi har... Men vi er trygge ved det. Og det er jo klart, når man siger til folk, at de ikke skal sprøjte, og hele marken er fyldt med lus, så begynder man sådan lige at ryste en lille smule på kuglepennen første gang, man giver det råd. Men der er vi ikke længere. Nu har vi set det sidste år, og vi ved, at vi er jo. Så det er primært resistens mod gæs, der henstår stadigvæk lidt den kan vi ikke umiddelbart klare i hvert fald. Nej, og der er ingen tvivl om, at noget tyder på lidt, at der kan være lidt i, om man kan få noget smag ind i afgrøderne. Det betyder ikke, at vi skal have en dårlig smag i munden, når vi dyrker det her, men hvis gæssene kunne få det, så kunne det hjælpe. Ja. Jamen, vi skal heller ikke gøre det længere end nødvendigt, og jeg vil gerne takke dig, Carsten, for super godt indlæg og indspil på det her, og I andre, der har suppleret. Jeg håber, det har givet lidt mod på at komme i krig, også med hybrid vinterbyg, uagtet I synes, I har høstet fantastisk, måske i en vårbyg, så prøv lige at grave lidt i hukommelsen og finde ud af, hvor tit det er sket. Vi synes i hvert fald, der er et potentiale her, et potentiale, som vi har lyst til at afdække. Tak fordi I kiggede med, tak for opmærksomheden, og fortsat god høst derude.